Faderens og i Sønnens og i Helligåndens navn. Kære brødre og søstre i Kristus. Vi har læst, eller vi har hørt, apostel Paulus brev til Efeserne, hvor det hedder sådan her: hent kraft fra Herren og hans vældige styrke. Ifører jer Guds fulde rustning, så at I kan holde stand imod djævelens angreb. Og der er så sandelig grund for os til at iføre os Guds fulde rustning. Der er grund for os til at løfte troens skjold, til at tage imod frelsens hjelm. Vi har sandelig svingende grund til ikke at lade troens skjold være vores, eller til at lade troens skjold være vores værn over for angst og rådvildhed og mismod. Alt det, som dagligt søger at tage magten fra os. Når denne verden forekommer os stadig mere præget af konflikter og af vold, af terror og krig mellem folkeslagene. En verden, hvor vi, som jeg nævnte det sidste søndag, dagligt jo pålægges skam og skyld og dødsangst, frem for glæde over skabelsen, frem for glæde over Guds gaver. Så vi har alt god grund til at iføre os Guds fulde rustning. Jamen, men hvad er så det for en sørgelse? Hvordan skal vi forstå det med rustning? Hvad er det for noget? Jo, det er bønden under alle forhold. Det er den inderlige, den vedvarende bøn til vor Herre Jesus Kristus, Guds søn, forbarm dig over mig, sønner. Og rustningen, det er videre vores liv i kirken. Det er kirkens tjenester og bønner. Det er de helliges forbønner for os. Og rustningen, det er videre endnu, og først og sidst, den guddommelige liturgi, som vi nu her fejrer. Den guddommelige liturgi, som er roden til alt forsvar, roden til alt styrke. Eukaristien, den hellige nadver, er selve det mysteriets værksted, hvor rustningen, hjelmen, og skjoldet smedet og bliver til Guds fulde rustning. Det er vores delagtighed i kirkens hellige mysterier, dåben, som vi foretog i går. Dåben, myrhåndssalmningen, som vi også gjorde i går. Og skriftemålet og rustningen. Er den smedet så at sige færdig ved vores modtagelse af de hellige gaver? Modtagelsen af vores Herre Jesu Kristi legeme og blod. Nadverens brød og vin, de gaver, som i os udvirker kristelighed, kristelighed, som forvandler og guddommeliggør menneskene og giver os del i Kristi sejr, hans sejr over forgængelighed og død. Vi har også læst i dag hos Lukas, eller hørt hos Lukas, hvordan Kristus vor Herre Gud helbreder den krumbøjede kvinde, sådan som han helbreder alle, som vil tage imod ham. Og helbredelsen, ja, det er, at vi befries, at vi løses fra al skam, det er, at vi kan rette os op, at vi kan vende blikket imod himlen, at vi kan rette vores øjne mod Guds rige, at vi kan holde os oprejste, så at vi kan se Kristi herligheds strålende ansigtslys, så at vi med evangelisten Johannes ord kan se ham, som han er. Lad os ikke skjule det, brødre og søstre. Lad os ikke skjule det. Også i vores liv har vi alt muligt grund til at frygte for at blive lagt i, som det hed i læsningen, Satans lænker. For Guds modstander er ikke noget fantasifoster. Han er en levende og virksom. Og hans højeste og mest brændende ønske, det er at lænke og ødelægge mennesker. Som det siges i 1. Peters brev, djævlen går omkring som en brølende løve og søger, hvem han kan opsluge. Og dermed er vi tilbage ved Paulus ord om Guds fulde rustning. For det er ved kirkens tjenester og bøn, centreret endnu en gang, siger vi, om den guddommelige liturgi. Det er der, at vi henter kraft fra Herren og hans vældige styrke.
Det er ved modtagelsen af de hellige gave, at vi modtager troens skjold og frelsens hjelm, så vi kan holde stand imod djævelens sniløb. I Guds kirke er det, at vi ved eukaristien, ved de hellige gaver, ved brødet og vinen, som ved Guds hellige ånd er forvandlet til Kristi legeme og blod, at vi ved modtagelsen af dem, at Kristus selv iføres Guds fulde rustning. Af Kristus selv. Derfor er det, at vi i disse dage fyldt af forventningens glæde, ser frem imod Herrens fødsel. Vi ser frem imod, at Gud fuldt og helt påtager sig vores menneskelighed, for at vi mennesker fuldt og helt kan få del i hans guddommelighed. Han vil have lov og pris til evig tid. Amen.